Skjælder fan! Det er for nogle chipskale her. Kan I se her? Hvad der sker der? Det er så jeg kan spille slendet. Ja, prøv at se. Det er så jeg kan spille slendet der forresten her. Og alle mulige andre spiller så lige facecam på, og det griner. Det her fik jeg sgu en ven, der kom forbi Rolle. Skud ud til ham. Han spurgte om jeg mangler cola, sagde jeg. Selvfølgelig mangler jeg cola, det gør jeg altid. Jeg skal bare noget cola, ikke? Så kommer selvfølgelig min original cola, den er dyrere. Så der må sættes pris på det. Det er selvfølgelig ikke ekstra, vel? Men det er fandme godt drikkes alligevel, det er helt 100. LM's. Åh, der er nogen her. To tomme pakker, ja. Fuck that shit. Jeg var faktisk ved at lave en krydderbog ude i køkkenet, men så begyndte jeg at sidde her og musik. Fuck that shit. Jeg ved ikke, om jeg gider lave dem færdig, eller om jeg bare skal spise tight for resten. Don't know, man. Seriously. Men jeg går ind og så laver en slender gameplay video lige om lidt. Klokken den er halv tre eller sådan noget. Så det bliver grineren. Så prøver jeg at se, om jeg kan gøre det lidt mørkere eller andet. Ses!